Jamen det vi er i gang med lige nu, det er, at vi er ved at bjerge alt træet fra en stor brøndkonstruktion fra 1300-tallet. Og brøndkonstruktionen er faktisk bygget op af tre tønder, der er sat oven på hinanden. Så vi har to ret intakte høje tønder i bunden, og den allerøverste tønde er så halv. Og det vi gør, det er, at vi skiller delen ad, tøndestav for tøndestav, og vi løsner de forskellige tønde bånd, der ligesom har holdt stavene på plads. Og så putter vi det gradvist over i transportkasser og kører dem afsted til vores konserveringsværksted, hvor vi så ligesom skal have kigget nærmere på dem, have dem afrenset helt, og sidenhen skal de konserveres fuldstændigt, så de kan indgå i en udstilling sandsynligvis på sigt. Tønderne, specifikt dem har jeg undersøgt, og der er selve tøndestaven, de er lavet af, helt traditionelt af egetræ, af kløvede egetræsplanker, og så de hvide bånd, man kan se, det er hassel. Det er flækket hasselgrene, som også er helt efter bogen, så at sige. At man har flækket en hasselgren og formodentlig lagt den i blød, og så suger den rundt omkring, og så lavet en hæftning i den ene side. Brønden hører til et hus, hvor vi har fundet et formodet brygværksted. I hvert fald noget, som vi indtil videre tolker som malt og en maltkølle, hvor man har tørret korn. Og der hører den brønd til, så det kunne være spændende, hvis det var bryggerens brønd, vi har gang i. Og det vil naturvidenskabelige analyser måske kunne godt gøre. Det, vi nu er i gang med, det er dels at få taget tønderne op og få taget prøver af både indholdet og omgivelserne for at se, om vi kan spore, om der rent faktisk er øl, der er blevet brygget her og har måske oprindeligt været indholdet i tønderne. Det vi forsøger at gøre dels ud fra prøver af pollen for at lede efter de planter, som ud over byggen har givet øl smag. Og dels vil vi prøve at se, om der skulle være spor af stivelse fra øllet indvendigt i tønderne. Der er vi ude lidt i sådan nogle cutting edge undersøgelser. Så det ved vi ikke helt endnu, hvad resultatet bliver. Det vi har gang i i dag, det er, at vi er ved at bjerge træet fra den øverste tønde. Så stille og roligt, så piller vi faktisk tøndestav for tøndestav af, og så nummererer vi dem helt systematisk, sådan, så vi sidenhen kan sætte det korrekt sammen igen. Udover selve tøndestavene, så fjerner vi faktisk også tøndebåndene, eller tøndevidjerne, som ligesom har holdt stavene på plads. Og det er samme system, vi også bruger der med at nummerere det derudaf. Sådan så vi er helt sikre på, at vi kan få samlet stykkerne igen sidenhen. Det vi har hernede, det er noget af det træ, som vi har bjerget her i løbet af i dag. Så der ligger simpelthen en tynde stav her, pakket ind og med nummer på. Det vi så har liggende her i de andre små pakker, det er tynde båndene, som er blevet afmonteret. Og det er så vigtigt for os, at de ligger stabilt, når vi så skal transportere dem videre hen på museet bagefter. Og også, at de bliver holdt fugtige, sådan så de ikke tør ukontrolleret ud. Jamen det, der simpelthen sker nu, det er, at Jens han er ved at grovrense det, vi har kaldt tøndestav 7. Og når den så er blevet renset af, og vi ligesom har fået defineret, hvor stor den helt præcis er, så skal vi stille og roligt have den lirket fri, og så skal vi have den lagt over i vores transportkasser. Og der kan du se, at Jens han ligesom stille og roligt prøver at løsne den og skære den fri. Nu er vi i gang med at fritlægge tønde nummer 2. Vi har taget tønde, den halve tønde, som stod øverst i brønden, og taget den af stav for stav, pakket den og kørt den op på værkstedet til senere konservering. En af de overraskelser, så gav fra tønde nummer 1, det var, at indvendigt i tønde nummer 2, der dukkede den her trækonstruktion op, som er en træramme, som vi endnu ikke kender funktionen af, som var sømmet på tønde nummer 1, altså den øverste halve tønde, som man kan se et af eksemplerne på her. Det kan jo give udfordringer på at få det op uden at skade træet. Men det gik da. I de sidste par dage er det lykkedes os at bjerge den sidste tønde, den vi kalder tønde 3. Det, der var lidt overraskende, det var, at tønde 3 faktisk viste sig at være væsentligt højere, end hvad vi først havde antaget. Så vi fik virkelig gravet dybt ned, og vi har nu bjerget alle delene.
Nu har vi fjernet de to øverste tønder, og vi er nede ved den nederste tønde. Og det, der ligger her ved mig, det er simpelthen det, der var inde i tønden, og det ler, man har fyldt tønden op med, da den ligesom ikke skal bruges til drikkevand længere. Så fylder man den simpelthen op med det her hårde ler. Og jeg prøver nu at tage en prøve af det ud af det her, som var toppen af den nederste tønde. Og der er det vigtigt, at man sørger for, at det er rent, så der ikke er noget forurenende materiale, moderne materiale i. Så jeg tager lige og skraber et tyndt lag af det af. Og så igen for at tænke, at vores prøver skal være rene, så jeg er nødt til at sørge for, at jeg lige får rengjort min lille spatel her. Og der skyller den så også med vand og sådan noget, så der ikke er noget moderne på, der kan forstyrre vores resultater. Så har jeg sådan et lille glas, reagensglas, og der tager jeg simpelthen bare lidt af materialet og putter over i glasset.